Pænt goddag, Martin Si fra Lenovo. Jeg vil i dag gennemgå vores ThinkSmart View, som er et Microsoft Teams display. Jeg vil lægge fokus på, hvordan man kan benytte den til, når man sidder derhjemme og arbejder, eller hvis man har den inde i de her små mødelokaler, hvor der kun er plads til 1-2 personer. På startskærmen herovre, der har vi forskellige menuer, samt vi har vores kalender og vores chatbeskeder stående fremme her. Vi kan blandt andet gå ind og foretage et opkald. Den har indbygget mikrofoner, den har indbygget højtaler, indbygget kamera og så selvfølgelig den her 8-tommer skærm. Så jeg vil kunne se mine kollegaer, når jeg ringer dem op. De vil kunne dele indhold, og jeg vil kunne dele indhold med dem, som også vil være synligt på skærmen her. Så en all-in-one device til at gøre det her med. Når man går ind her på hovedskærmen igen, så kan vi se, at jeg har et møde liggende, som jeg kan gå ind og deltage på. Når jeg så trykker på deltage-knappen, opretter den forbindelse til mødet, og i dette møde her, der har jeg vores ene mødelokale, og så har jeg min gode ven Lars, som også er inviteret med på det her. Hvis jeg så ønsker at dele noget indhold, så trykker jeg ganske simpelt hernede og trykker del. Det skal være en PowerPoint. Så går den ind og kigger ind i min Teams mapper og i mit OneDrive og åbner de filer, som jeg har liggende der. Her vil vi gerne vælge at dele denne her præsentation, så snart jeg har trykket på den, jamen så vil den komme ind på mødet, så alle kan følge med. Nede i bunden har jeg slide frem og tilbage, så jeg også kan styre, hvilke slides der skal vises hvornår. Og vi skulle gerne have den klar her. Sådan. Jeg kan selvfølgelig vælge at gå ud af mødet igen og sige tak for denne gang. Den afslutter mødet og kommer automatisk tilbage til hjemmeskærmen. Herinde har jeg også oversigt over min fulde kalender, hvor jeg altid vil kunne gå ind og se, hvilke møder har jeg på de givne dage. Det her var den hurtige gennemgang af vores ThinkSmart View. Så tak fordi I gad at kigge med.